Hej med jer. I dag vil jeg snakke lidt om OS X El Capitan, som er det nye styresystem fra Apple til Mac. Så jeg vil lige vise nogle eksempler på nogle af de nye egenskaber, som det har. For eksempel så er det sådan nu, at i Safari, der kan man de faner, som man bruger allermest, kan man lave til sådan nogle små tabs, som så altid er der. Og det vil sige, at siden altid er åben, så den skulle gerne load meget hurtigt. For eksempel kan I se, at jeg har Facebook, jeg har Twitter, og jeg har YouTube. Og hvis vi tager YouTube som eksempel, så kan I se her, her er vi inde på min anden kanal, som I selvfølgelig er velkommen til at klikke ind på, hvis I har lyst til det. Men bare lige for at vise, at hvis man åbner en video, så lad os sige, hvis vi nu tager en video her, og så åbner en ny fane, så I se, at på grund af, at jeg har dem her som fastet, så åbner den bare, altså så åbner den nye fane som en almindelig fane. Og der er så en video med mig, der går i gang. Men det I så kan se her, det er, at man kan slå lyden til og fra i sine åbne faner. Men de her sådan, hvilket er smart, hvis man ikke lige ved, hvor lyden kommer fra. Så for det første er der sådan et lille symbol, der viser det, og for det andet kan man så slå det fra. Hvilket er meget smart. Det var lige lidt om Safari. Så noget andet er, at noter er blevet opdateret, og det er det selvfølgelig også på iOS, men nu tager vi lige på Mac'en først, hvor I kan se her, at nu kan man sætte billeder ind. Så jeg har bare lige lavet et eksempel, at man kan sætte billeder ind, men man kan simpelthen bare trykke, og man kan også tilføje forskellige andre former for medier. Og et andet eksempel jeg har lavet er, at man kan lave checklister nu. Så nu her er jeg lige ved at lave nogle YouTube videoer, så for eksempel kunne jeg have lavet en note, der ser sådan her ud, og så sige, okay, nu er OS X videoen er jeg ved at lave, så den kan jeg tjekke af. Og det er meget smart. En anden feature, som er i mail, er, at man kan gå ind i papirkurve, eller reklame, fordi der er en masse spam mails. Men for eksempel, så her, så når man skal slette det, så kan man bare tage 2 fingre, og så trække, og så er den slettet. Og man kan også gøre det, at man trækker den anden vej, og så siger, markerer som muligt. Men så kan man bare slide det, ligesom man kan på iPhone. Så er der en anden ting i forhold til fuldskærm. Man har selvfølgelig længe kunne køre mange programmer i fuldskærm på Mac'en, altså ligesom I så Safari var. Nu kan man gøre det. Nu åbner jeg kalender og noter, selvom det bøvler lidt. Så hvis jeg holder den grønne inde, som er kører i fuldskærm, hvis jeg holder den inde, så kan jeg vælge at gøre sådan, og så vælge kalender herover. Og så kan man simpelthen have sådan et split view af sine programmer, og det er indtil videre mest Apples egne programmer, der kan gøre det, men det kommer nok til senere, at man kan bruge andre programmer også. For eksempel kunne man forestille sig at have Photoshop åben på den ene side, og
Photos måske åbent på den anden side, for at man kan sige, okay, jeg har de her billeder, så kan man trække over. En meget smart feature, hvis man gerne vil kunne køre, i stedet for at skulle bladre frem og tilbage hele tiden. Ja. Det var egentlig lige de ting, som jeg vil vise jer. Og ellers kan I jo altid selv gå på opdagelse, hvis I har en Mac og har opdateret til OS X El Capitan. Men ellers så abonner endelig på min kanal og like den her video, hvis I kunne lide den. Jeg vil inden længe putte en video om det nye iOS 9, regner jeg med, og så vil jeg også lave en video om det nye OS Watch 2, altså det nye Apple Watch styresystem. Det vil jeg putte op til jer snarest, håber jeg. Men I kan jo som sagt abonnere, hvis I er interesseret i at se mere. Så får I notifikationer, når jeg lægger nye videoer op. Og ellers så ses vi bare i den næste video. Hej hej.